omtale af bogen Mit liv i Thylejren 1975-1984 af Hans Revsbæk, Randers den 18. september 2011. Thylejren har siden 1970 bygget i mit hoved. Ærgelse over ikke at komme derop dengang på grund af befordringsproblemer lige før afgang. Ville gerne have hørt alle de fede danske bands, der spillede deroppe. Så senere filmen Skæve Dage Thy og blev så bekræftet i, at det ville have været en kæmpe oplevelse at have været med til. Mange år gik, men Thylejren rumsterede stadig i hovedet. Var der oppe forbi, men ikke inde at se lejren. Søgte en dag på nettet og faldt over en bog, Mit liv i Thylejren, af Michael Perlmutter. Denne kunne jo nok give mig svar på en masse spørgsmål om, hvordan det egentlig var at bo der. Jeg bestilte bogen og begyndte at læse den med det samme. Den kom ind ad døren. Jeg synes, det er en fantastisk bog. Beskriver selvfølgelig ud fra forfatterens syn livet i lejren på godt og ondt. Mange mener nok, at det er en flok nassere, der bare nyder godt af goderne i samfundet udenfor. I bogen får man indblik i, hvordan forskellige forsøger at skaffe midler til at opretholde et eksistensgrundlag. Forfatterens tehus må have været fantastisk at besøge. Billederne derfra taler sit tydelige sprog, hygge og samvær. De mange billeder fortæller jo også en masse om lejren. Bygnings- og indretningsformer både inde og ude. Man forstår, at det største problem har været at få varmen om vinteren. Der er mange billeder af blandt andet afklædte mennesker, men sådan var det jo dengang. Jeg har læst set alle tre udgaver og kigger stadig i dem. Den sidste udgave er jeg særlig glad for. Min udgave er nemlig trykt bagfra og vender på hovedet. Et fejleksemplar vil mange mene. Men hvis en bog vender på hovedet, skal det da være en bog om Thylejren. Dejlig bog. Den har fast plads på sengebordet. Ikke fordi den får en til at sove, men de er brugt til lige at læse et par sider i, for at roen kan falde over en. For øvrigt har bogen også ført til et venskab med Michael, og det er sgu ikke så ringe.